sindssygt godt her. Du kan ikke komme her, Abel. Swoop. Right in the face. Hey, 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 det er Sirk her, og rigtig, rigtig hjertelig velkommen til endnu et mega fedt afsnit af Ark Survival Evolved her på The Island serveren. Yeah, mans. Og det bliver et mega, mega nice afsnit i dag, regner med. Det bliver en mega, mega nice dag, Jark. Så fordi, uanset hvad, når vi laver Ark, så har vi altid en mega nice dag. Selvom jeg til tider godt kan have nogle rimelig irriterende, og hvor Ark det måske lige driller lidt. Hvor Ark-guden i hvert fald ikke er med mig, som Svigt nok ville have sagt. Men lad nu det ligge. Og lad os komme i gang med dagens episode. Og lad mig lige høre, hvorfor har I ikke fundet nogle navn til de her Ark her og vores Trike nu? Og ja, det er selvfølgelig, fordi jeg optager det her sådan stort set lige efter vores sidste episode. Så derfor har I selvfølgelig har I ikke fundet det endnu. Men jeg har en rigtig, rigtig, rigtig træls nyhed til jer. Jeg hænger lidt med næbe her, som I nok kan se. Og det er, at vores trike, den er død. Den døde simpelthen på vejen hjem her. Blev den altså slået ihjel af en level... Lad os prøve at se her. Den var skrevet by Rex level 64. 64, drenge. Det var altså nok til at lægge vores trike ned. Jeg forsøgte alt, hvad jeg kunne med Puffe. Ja, Rødhætte, som hun hedder. Og gør noget, men ja, det kunne jeg glemme alt om. Så i dag, vi skal naturligvis ud og tæmme videre, tænker jeg. Jeg prøver lige at sætte noget, ikke noget gas på, men noget gamma på. Eller fjerne det, hedder det rart at sige. Og så var planen, altså, at vi skal altså ud og bruge en bærsamler. Jeg har jo måttet håndsamle en pokkers med narcobarys i dag, og det tager altså en krig. Det tager altså en krig, og det gider jeg ikke mere, for at være helt ærlig. Så lad os lige prøve at se, hvad for eksempel den her diabær, den er i. For de samler jo også bær, sådan set. Og jeg kunne altså godt bruge mig en diabær, både til fiber, men også til... Nej. Okay. Nå. Lad os prøve at se her, hvordan det her det går. Det var nemlig 28 diabær, så lad os håbe, at det sådan kan gå sådan nogenlunde. Jeg ved godt, tidligere sagde, at vi kun helst være high level og sådan noget, men en diabær er en diabær. Går det lige ned, smuk, ikke også? Hvis ikke jeg skyder i jorden her. Go down, man. Det var det irriterende, det her. Right in the face. Svup. Den sidder lige i øjet, den der. Svup. Svup. Puh. Jeg har godt nok sagt sidste gang, at vi tæmmer altså ikke mere Redwood, fordi det var simpelthen, for bøvlet sidste gang. Men giver vi det altså et forsøg. What? Er den nede, eller hvad? Nej, han er fam ikke nede. Hvad? Hvorfor lever du dig, Bær? Kom nu her, Bubi. Det var faktisk godt navn til den. Ej, det mener du simpelthen ikke.
Kom nu her, røde hætte. Nej! Nej, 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 nej. Ej, nej, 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 nej. Nej, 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 nej. For helvede. Ej, det er det, jeg siger. Det er altså simpelthen for kompliceret. At tæmme herinde i Redwood, det er altså ikke... Ja, okay. Alle de spildte pile, mand. Nå. Jamen, rip mig, siger jeg bare. Nå. Jamen, jeg tænker, at vi lige, jeg lige flyver ud og ser efter, om jeg kan finde et eller andet, andet mega spændende her, i hvert fald i Redwood. Eller, ikke i Redwood, men alle mulige andre steder. Og så ses vi lige om lidt. Og så er jeg tilbage igen. Og sådan lige hernede for foden af den kære vulkan, der har vi altså en lille track, der går. Og den, vi har ikke været så pokkers heldige med, med at tæmme bare de her tracks her, for den sags skyld, så... Men lad os prøve at give it a go. What? What? Swoop. Right in your face. Godt, lad mig være, jeg kan nu. Bliv her, dog. Bliv her. Og bliv her, dog. Den ned. What? Hvor kommer det store problem, så? Ingen bær. Crap. Jeg har kun sten her. Nå. Jeg skal lige få samlet noget bær ind her. Kommer der ikke et eller andet at ødelægge min dag eller sådan noget, vel? En giga for eksempel eller sådan noget. Sådan en skal vi altså også have. Jeg skal have mig en giga i den her sæson. Det er jeg simpelthen nødt til. Gimme, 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 gimme. Jamen. Flere buske. Nå. Lad os se her. Det skider vi simpelthen på. Lad os se her. What? Nej, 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 nej. Så kommer I bare og ødelægger min dag, og I små satner. Er det bare mig, eller vrikker den med halen? Ej, den vrikker altså med halen, sådan en track her. Ej, jeg siger, hvad I vil. Nå. No. Der er i hvert fald smidt noget bær i. Og så finder jeg tilbage lige så snart, at jeg har tame. Så ses vi lige om lidt. Og så er jeg tilbage igen. Og vi har tame, mains. Og det er bare mega, mega nice, synes jeg. En trike level 107. Det er ikke så ingen da. Så lad os se efter, om vi kan få den her med hjem. Helskinne den her gang.
Så jeg var pænt træt af at miste den sidste, fordi den, ja. Men det her, det er også en mail, den her, så vidt jeg husker. Lad os endelig se, om Mik kan få den med. Uden der sker det helt store i hvert fald. Jeg skal slet ikke være noget tvivl om, at det har været langt nemmere med en Quetzal eller et eller andet. Jeg kan ikke løfte dig. Jeg plejer godt at løfte en kænguru. Åh, det var den. Var der andet, der gerne ville lege? Det tænker jeg ikke. Så, men den skal vi... eller, jeg tænker, at jeg genbruger navnet fra, fra sidste episode af, som I har været så mega, mega awesome at komme med forhåbentlig. Så, magt altså kæmpe mod Arctavis. Kom så, Trike. Let's get home. Nå. No. En Raptor level hvad? 32. Hvad er der nu kommet op at kæmpe imod? Altså. Pulmioskorpius alligevel. Det var det irriterende, altså. Kom så. Kom så, siger jeg. Ja, det skulle du skulle lige poop alligevel. Nå. Men altså, jeg har en masse spændende ting i vente i hvert fald. Rip. Hvad level er du? Hvad level er du? 16. Skal vi lige have noget easy XP her? Jeg tænker, lad os lige få easy XP her. Easy XP. Done. Nej, nej. Bare, I kan glemme det. Find jeres egen trike, altså. I stedet for min. Nej. Altså. Nej, har vi nu pisse sådan en flok der? Det var da irriterende, altså. Hold nu op, altså. Okay, du har ikke så godt. Lad os se, om vi kan finde en eller anden nem vej over. Nå, lad os se. Kom så, Trike. What? Hvad flygter du for? Hvad flygter du for? Hvis bare sådan en bananhorn, det kunne sige noget. Hold op, man kan være sikker for mig, at bims, bams er ved. Bananhorn. Kan I ikke se det? Det ligner sådan en bananhorn. Det er bananhorn. Nå. Men jeg tænker lige, at vi får... jeg prøver at få tracking her hjem, og hvis ikke... hvis vi møder noget undervejs, som giver komplikationer, så hiver jeg jer tilbage igen. Er ikke det, vi siger? Så ses vi lige om lidt. Jeg er tilbage igen hjemme i basen, og der er lige så lige startet med at regne. Jeg ser, Peter er ved at falde ud af basen op, og ja, Triken kom sikkert hjem, så det er mega, mega, mega nice. Så, men lad os lige prøve at tage den her gule beacon her, og se hvad den indeholder. Jeg kan lige tænke mig at vide. Skøde blueprints. Nå. Ja. Så langt, så godt.
Så, men jeg gør mig lige klar til næste ekspedition her, vi skal ud på i dag. Og så ses vi lige om lidt, mens. Hey! Og så er jeg tilbage igen. Og ja, jamen, vi fik heldigvis vores trike i sikkerhed, og det blev jo kanon, der blev mega godt vejr igen herinde i arken. Det er, altså, det er jo bare fuldstændig perfekt i hvert fald. Så, men planen var lidt, at nu, jeg har lige været ude lige og loot lidt her off-cam, og der fik jeg faktisk en mega, mega, mega nice long neck, by the way, i blueprint. Sådan en apprentice. I sådan en koster 378 metal ingot og 79 wood og 99 hide. Det havde vi lige præcis råd til. Så lad os få smidt den ned her. Lad os få lavet nogle flere trang arrows. Og det er jo bare perfekt. Fordi det vi skal nu, det er, at vi skal ud og have Timme en noget, der kan forsvare os. Altså vi har vores lille raptor hernede, som et eller andet sted gør det ganske udmærket. Det er slet ikke det. Men det er bare ikke nok. Det er bare ikke nok, lille ven. I level 81. Det er slet ikke nok. Og jeg så her, da jeg lige var rundt lige og loot lidt, der så jeg altså en mega, mega nice spino. Så men hvis den stadigvæk er her, så tænker jeg altså, at vi tager til mig den. Den var i level, jeg tror det var 96, der var i. Men for at være helt ærlig, så kan jeg faktisk ikke huske det. Så men jeg tænker i hvert fald lige, at vi lige kan flyve rundt lige og kigge her imens. Se, hvad delen der er her. Hvis den er her, så tager vi den. Hvis ikke den er her, så finder vi altså noget andet. Jeg vil have mig en kødæder i dag. Det bliver ingen dig bare. Og hvad var der ellers? Jeg er næsten ikke kommet kinekasse, ikke? Også hernede, ja. Jeg så den. Nå. Men jeg håber jo, at folk de kan lide min nye intro, jeg har fået. Det er en intro, som der har været lang tid undervejs, for at være helt ærlig. Jeg er selv rigtig, rigtig glad for den. Jeg synes måske, der lige skal gøres noget ved intromusikken, men ellers så synes jeg ikke rigtigt, der skal gøres så meget ved Mail Rex Level 4. Den. Skød dig nu. Lad os så se her. Det kan ikke passe. Jeg så den her, altså. Der er bare level hvad? 60. Den lader vi komme kigen for. Kom kigen bor lige herinde. Hej, kom kigen. Hvor er du henne? Er du hjemme? Tror jeg ikke. Nå. Cementing paste. Ah, go away. Beavers. Det bliver simpelthen så sure. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har ikke gjort den noget, jo. Jeg må se her. Så var der mere skimenting paste her. Bum. Hold op, alt det skidt der vragelser, der ligger her i. Det var da helt vanvittigt. Nej. Nej, ja, skub. Det var godt. Tak. Jeg takker. Jesus Christ, all the wood. Jeg kun har cementing paste. Sorry, boys. Haha. Nå. Jamen, så fik vi da loot lidt, lidt nice cementing paste her. Så lad os prøve at se her. Jeg mener altså, der er et spinnerspawn her et eller andet sted lige her i nærheden. Vi vil have sådan en spinner, så vi kan komme bedre rundt i vandet og sådan noget også. Også fordi jeg generelt faktisk foretrækker en spinner frem for en
frem for en såkaldt riks der. Jeg synes, riksen er for kluntet, hvor spinderen helt sikkert er meget, meget mere mobil. Og det er uden tvivl for mig en kæmpe fordel, synes jeg i hvert fald. Og der er slet ingen tvivl om, at det her, vi er i gang med lige nu, at hente det her cementing paste her, det skal bruges til til den næste episode. Hvor jeg godt kan afsløre, at vi skal i gang med at tæmme min favoritdino af alle sammen. Yes. Alle folk, der kender mig, ved, at jeg elsker en helt bestemt dino. Og hvis man ved det, så må man rigtig gerne skrive det i kommentarerne og skrive, hvad I et eller andet sted synes omkring. Oh, en alu og en riks. Hvad lavede den riks der? 36. Næh. Der var en alfa her i pakken her. Hvad lavede alfaen? Så en ting er helt sikkert, hvis jeg skal have mig en alu, så skal den være højere end level 100 i hvert fald. Det så jeg jo, at Kumkine han er tæmme. Så jeg skal i hvert fald have en alu, som er i højere level end Kumkine i hvert fald. Det er i hvert fald planen. Så, oh. Hvad er det? En alfa raptor. Oha, oha. Der er ikke så ringen af, hvis der vil gå og dræbe den sådan en. Og selvfølgelig er på, hvad level den er. Level 16 alligevel. Åh, Nrix. Hvad level er du? 16? Nå, glem det. Nå, men jeg skal jo lige lidt videre, og håber selvfølgelig, at vi finder en eller anden mega, mega spændende. Så men som sagt, hvis I ved allerede nu, hvad det er, jeg skal tæmme i næste episode, så skriv lige ned i kommentarerne, så fordi jeg vil have mig sådan en. Det bliver den ultimative beskyttelse, vi kan få i hvert fald. Så men glæd mig til at se jer lige om lidt. Og så er jeg tilbage igen, og der er blevet møgvejr herinde i ark. Jeg har fundet mig en lille fin lille spinno her i level 80 simpelthen. I level 80, boys and girls. Og den passer jo perfekt her, hvor det er, at man sådan set kan stå. Jeg skal bare lige her. Fjerne alt det her, der gerne gør mig et eller andet dø. Og jeg har altså samlet lidt prime, imens det var at lige have muligheden for det. Så lad os lige. Nå, lad os lige få smidt de her Trang Arrows dernede på. Eller Trang Darts dernede på. Bum. Jeg skulle lidt for gammel. Bum. Så er vi i gang. Vi står simpelthen sindssygt godt her. Du kan ikke komme herop, vel? Swoop. Right in the face. Lad nu være med det der, altså. Hvor dum som du er et eller andet sted. Nå. Men jeg får i hvert fald lige skudt noget pil i dem her. Hvis jeg kan se, at vi kan spille Farming Simulator. Så, så jeg får lige skudt noget pil i den her, og så, så ses vi lige om lidt. Nå. Og jeg er tilbage igen, og det er jo som det plejer at være, så spinner de skal absolut lave ballade af en eller anden mærkelig årsag. Altså, jeg ved ikke, hvad der er med sådan nogle spinner der, men de har altså en eller anden mani med, at de absolut skal lave ballade. Kom nu her. Jeg kan simpelthen ikke ramme. Nå, det var den. Nej. Åndssvage spændord, altså.
Ja, vi gør det bare sådan her. Åh, du er tæt på at komme herop. Hva? Det er virkelig ikke fanden af det her. Altså, min kære ven, jeg synes jo, det andet sted, det var langt bedre til dig og mig. Det var langt bedre. Ej. Og jeg har gjort det, som Kim Kina han har bedt mig om. Jeg har fået fikset det med nat og dag herinde. Så. Amen. Hvorfor er det, at de ikke bare tager en kamp op? Altså, jeg forstår det simpelthen ikke. Ark, I har ødelagt jeres dinoer. I har simpelthen ødelagt jeres dinoer. Ark har ødelagt den der metode der med, at, eller, de har ikke ødelagt metoden. De har ødelagt det der med, at man, de plejer gerne vil bide fra sig de her dinoer her. At de har sådan altså en tendens til at løbe os, ligesom mig. Ja. Det er utroligt. Er det bedre? Nej. Det er jo så irriterende nok med de her spinord her. Det er jo, de dropper jo tårer på, som egentlig pokker. Kan du komme herop, eller hvad? Nej, det mener jeg ikke. Nej. Nej, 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 nej. Nej, ak. Nej. Og nu skal du ikke skubbe mig ud over. Det er da et helt genialt sted at tæmme spinor, det her. Og se, nu er du pisset den der skildpadde af. Altså, why? Nå. Men som sagt, jeg er tilbage lige snart. Vi har tame, eller der sker noget andet spændende, som det plejer at gøre. Så vi ses lige om lidt. Og så er jeg tilbage igen. Og vi har en. Vi har en spino nede. Men altså også en skildpadde, der står og hugger i den. Nej, lad nu være, skildpadde. Ja. Gå med dig. Please. Gå nu ned med dig. Dø. Nå. Lad os så få smidt noget foder på den her, han har sagt. Lad os så se, hvordan det kommer til at gå. Nå. Spis nu. Spis nu. Nå. Men som sagt, jeg får lige. Vi er nødt til at se, hvor mange pluslevels den får. Det er vi simpelthen nødt til. Det er vi simpelthen nødt til. Spis nu, min ven. Ligesom mig i skade, kan den dele med hook, men jeg kan gå på dig. Kom nu. Nå.
Lad os så se her. Ja, jeg ved godt, jeg er sulten. Det er klart efter den jagt der, altså. Stadig ingen bær. Og hvorfor var det lige igen, at vi ikke havde nogen med? Nogle narkotiks, jeg forstår ikke lige. Nå. Ja. Røde er det dit dejlige jagerfly. Hvad skal vi gøre uden dig? Nej, lad os se. 22 plus løbets taming effekt til finesse på. Altså, det er ikke meget, men det er fair nok til vores første Spinosaurus. Så, men skal vi ikke sige, at vi ses, når jeg har tame? Og så ses vi. Hey. Og så har vi simpelthen et tame. Yes, mand. Og det kommer altså i level 102. Så det var jo ikke... det var jo simpelthen ikke... Det var ikke det værste. Vi kunne få... Kom så, Spino. Kom. Ja. Kom så. Nå, jeg kan se, hvor Spino er flyttet i stykker. Hvorfor den er det? Det ved jeg så ikke lige. Men jeg får Spinoen her hjemme i basen. Og så ses vi derhjemme. Lige om lidt. Hej. Og så er jeg tilbage igen. Og vi kom hjem i basen jo. Så det er bare fuldstændig perfekt, som det er. Og jeg fik Spinoen med herop. Og han er i level 102. Det er en han. Så hvad han skal hedde, det er sådan set lidt op til jer også. Han har en rigtig, rigtig fin stat, synes jeg, med 3220 i melee. 840 i stamina, og jeg vil godt have haft noget mere melee, kan man sige, og sådan lidt mere movement speed. Så, men det skal vi nok, det skal vi nok få klaret et eller andet sted. Så, men jeg tror, at vi vil sige tak for den her gang. Mig og Spinoen, og ja, hvad der sker i forhold til navngivelserne af Triken og de to Arca, der kigger jeg lige jeres kommentarer igennem og sådan noget. Men husk, at det næste afsnit her for The Island Zone indeholder altså mit yndlingsdyr af alle. Det skal vi prøve på at tame. Og jeg har allerede lagt mig en plan for, hvordan og hvorledes vi skal gøre det. Så det skal nok blive mega, mega, mega nice. Og det er jo ligesom I plejer at være. I er også mega, mega nice og mega, mega awesome. Og jeg håber naturligvis, at I nød det her ARK-afsnit, og I har lyst til at smide mig et kæmpe, kæmpe stort like. Og et eller andet sted smadre den like-knap der for mig. Det vil jeg sætte kæmpe, kæmpe stor pris på, som altid. Men der er ikke mere at sige for det. Tusind tak, fordi I så med, og jeg håber, I får en mega fed dag. Og så håber jeg, vi ses allerede i næste episode af ARK Survival World. Hej.